Hej. Hej. Hvad så? Hvad så? Hej. Hej, skat. Hej, skat. Godt at se jer. I lige måde. Kan I fortælle mig, hvem er I? Jeg hedder Mulle. Jeg er spændinger og har været med i Undskyld, vi fik børn. Ja. På DR2. Ja. Og derudover har mig og Claus, ja, været med i Hvem passer nu? Ja. På TV2 Zulu. Ja. Jamen, og du hedder Claus, ikke? Jeg hedder Claus. Har I nogen som været kærester? Nej. Nej. Og jeg kan godt fortælle jer, hvorfor. Hvorfor? Det er fordi, jeg er en stor pik. Hvad? Sagde du lige det? Sagde du bare ikke det? Sagde du lige det? Mulle for helvede. Hvor stor er den, altså? Nu når vi er inde på det, så får jeg jo helt sådan... Velkommen til tyren. Ja, nu kan vi lige så godt åbne os, som man siger. Mulle og jeg, vi skulle faktisk til at knalde, og så får Mulle grineflip, og det ødelægger ligesom stemningen. Ja, det skulle du, fordi jeg ikke havde rettet, når du havde så stor en pik. Lige præcis. Det er simpelthen. Så siger jeg, hvad griner du? Jeg kan ikke tage seriøst. Men nu, du har for stor pik, siger hun så. Skal man tage som en kompliment, eller skal man bare tænke, fuck, jeg fik ikke noget fisse? Jeg har jo altid været det sorte får i familien. Jeg har jo altid gjort det, jeg ikke måtte. Ja. Som vi andre. Man kan blive meget attribut. Jeg har hele min arm fyldt med tatoveringer. Jeg har taget stoffer, jeg har røget has. Jeg har bollet uden for ægteskabet. Har du haft sex før ægteskabet? Eskert, hvem har fortalt dig, at du er meget dårlig? Eskert, du er en god, god pige. Men hvordan kan det være, at I er så anderledes end mange andre spastikere? Altså, skal man kalde jer spastikere? Nej. Spasser. Spasser. Altså, hvordan? Der er mange... Nej, spasser. Er I fatter du det? Fatter du det, spasser? Undskyld, jeg ved ikke, hvad jeg fanden skal kalde det, altså. Jeg prøver at være så korrekt i mit sprog. Ja, lad være med det. Når du sådan er også i verden. Det skal jeg lade være med. Ja. Jeg skal lade være med at være korrekt. Det er for kedeligt. Det er for kedeligt. Altså, mange spasser og handicap i det hele taget, de sidder i et hjørne og har ondt af sig selv. Har de virkelig det? Ja, fordi at der er ikke nogen, der kan lide dem, og de kan ikke give noget som helst. Hvor hun og jeg, vi er blevet enige om, eller ikke blevet enige om, det ligger bare til os, at vi gider ikke det der. Vi gider ikke at pakke os ind, og vi gider ikke at, ikke at kan opleve København, eller opleve, hvor det var, Miami, for eksempel. Vi gider ikke det der med, og ikke at kan tage pis på livet. Hvad hedder jeres handicap? Vi er spasser. I er spasser. Altså, hvis vi skal være professionelle, så hedder det jo separat parese. Separat parese. Lammelse. Lammelse. Men på almindelig hverdag, så er vi bare spasser. Så en helt almindelig betegnelse, ja, sådan hverdag. Det hedder spastikker. Spastikker. Spastikker, ja. Og det er I begge to? Ja. Ja. Men oplever I meget, at folk de stiger og går og... Ja, for helvede, man. Der var en, der gik ind i en lygtepæn på en tidspunkt. For jeg var mere træt, man kiggede på os. Karma is a motherfucking bitch. Er din mand spastiker? Er spasser? Nej, han er ikke handicappet. Han er ikke handicappet? Ikke noget, han har papir på. Så det vil sige, at han jo faktisk i realiteten er fuldt funktionsdygtig. Det er godt, du kan hjælpe mig, Claus. Fordi der mangler jeg nogle gange ord. Ja. Og hvordan møder man en mand? Altså, jeg mødte min igennem min eksmand. Okay. Så du tog lige vennen, fordi du tænkte, han er jeg tog lige tre andre kammerater først. Og så tog jeg ham bagefter. Du ser bare den kvinde. Men kan I have et almindeligt liv? Nu sparer jeg måske lidt fjolle, men nej, kan I have det? Nej, vi kan ikke have et normalt liv. Vi er... Nej, heldigvis. Men vi er ikke herre på Danmark, og det bliver vi ikke. Nu siger du et normalt liv. Hvad er et normalt liv? Hvad er det, der hedder? Villa, Vorse og Volvo. Nej, det er normen. Shit, man, du sætter mig totalt på plads her. Er du ved mig? Det er bare... Jeg har det. Det er ikke normalitet, ærlig. Det er normen. Ja, okay. Prøv at høre, vi har den villa, og vi har den... Du har Vorser. Jeg har tre. Og jeg har... Og vi har Volvo, det her. Har vi ikke? Vi har
Vi er til Kato og... Vi er vildt af vores og en spaterbus. Altså, jeg sidder jo og tænker, hvis man møder nogle spasser, der faktisk er positive, anderledes indstillet til livet, og ikke er sådan nogle halvtørre, sure, selvmedlidenhed, handicappet. Så synes jeg, at det er noget, man skal altså, sådan, tage imod med åbne arme. Man skal embrace også, det. Det er der også mange ikke handicappede. Men det er jo jalousi. Det er alle de handicappede, der har det hårdt, der sender på os. Hvorfor siger de, prøv her, er der også sladder inden for handicap? Er det jo alle lovet for? What? Vi er så lede ved hinanden. Altså, det er løgn. Det er paradise for handicap. Det er simpelthen for grineren. Gange 10. Gange 10. Prøv, vi lyver over for hinanden, vi dolker hinanden, vi bedrager hinanden. Vi knipper hinanden. Vi gør alt, altså vi er så fucking syge, og vi mobber bare hinanden på det ledeste. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Men er det ikke også, må jeg ikke også spørge, er der ikke også nogen, der har lidt ondt i røven over den måde, I er på? Fordi jo. At de jo et eller andet sted ville ønske, at de bare havde en lille smule af jeres mod til at gøre de ting. Bestemt. Cannabis hjælper på rigtig mange sygdomme. Ja. Det hjælper også på os spastikere. Hvis jeg ryger en fed, jeg kan bare tage 2 eller 3 i liv, så er jeg overhovedet ikke spasm. Så har du ingen spasm? Overhovedet ikke. Men hvorfor fanden er det så, at når det er, at man taler omkring det, så siger folk, at der er ikke nogen forskning inden for det her felt, og vi tror ikke på, at folk, der har en ledelse, faktisk har gavn af det her. Irriterer det ikke the shit out of you? Jo, det er jo fordi, de er jo ubegavede. Altså, de ved jo ikke, hvad det er. Men om jeg kender rigtig mange handicappede, der selv dyrker på den derhjemme. Er det rigtigt? Ja. What? Fordi... Prøv at høre, jeg er handicappede. I er OG gangster. Der er overhovedet ikke noget at komme efter. I kan jo være de sygeste chakaler. Og når det er, man er så fordomsfuld, som man er over for handicappet, så vil man bare være sådan, det kan ikke være dem. Altså, hvis jeg ikke havde haft børn, og ikke havde haft kommunen på nakken og det der, ja. Så havde jeg lavet ham ud i mit drivhus. Havde du det? Men vel ikke for at tjene penge, men nej, mere for at... Nej, jeg gider ikke tjene penge på det. Nej. Jeg bryder det selv. Så er du bare... Det er hun er så vild, den her pige. Hun er bare sådan, jeg vil selvfølgelig dele det med Claus. Ja. Men selvfølgelig vil du dele det med Claus. Hvem vil ikke dele noget med Claus? Hun bare det ikke det hele. Nej, men jeg skulle lige... Jeg sad lige og tænkte, hvordan får jeg lige den sted ind? Okay, Henny, så tager vi os lige rundt om blokken.